Jeg hedder Marie, og jeg er elev her i Korsholm som salgsassistent. Jeg er Jens Kofod, og jeg er leder af Korsholms skydebane. Jeg hedder Jesper. Jeg er sælger ude hos Korsholm. Katrine, jeg er 22, og lige nu er jeg mest kundeservice her hos Korsholm i Skjern. Og jeg gik på jagt fra jeg var 8 år indtil i dag. Min interesse startede som 16-årig. Jamen, den har nok været der helt siden jeg var helt lille. Min første historie fra jagt var, da jeg var 3, så det er lang tid siden. Det begyndte for et par år siden efterhånden, da jeg var lidt yngre, og begyndte at interessere mig for naturen og for dyrene, og begyndte at tage med min far afsted på jagt. Og da jeg så blev gammel nok, så skulle jeg også selv have jagttegn. Stor interesse for lystfiskeri, siden jeg var 8, og en trang til at opleve noget nyt. Det gjorde jeg, at det var alle i min familie går på jagt, og så det var helt naturligt, at jeg gik sammen med min far. Det har været klart været interessen for naturen og for dyrene, og det med at være ude og afsted på jagt, det fik mig blod på tanden. Ja. En interesse for jagt, som har været der i lang tid, men også at jeg endelig selv fik mulighed for at tage det og kunne stå med våben selv på jagter. Det gjorde meget. At være med lovligt og have min egen jagtbøsse med, haglbøsse med, og ja, det var det, der betød meget. Det var at komme alene afsted for første gang, hvor jeg selv kunne tage riflen på ryggen og så komme afsted alene. Og komme ud og opleve naturen på en helt anden måde. Det er svært at sige. Jeg kan ikke rigtig huske sådan præcis, hvad min første jagt var, men jeg kan huske sådan det første stykke tid, at jeg glædede mig rigtig meget til selv at kunne få lov til at stå og ikke stå med en person, og selv var den, der skulle være opmærksom og skyde. Jeg sørgede for, at jeg havde det rigtige grej og det nødvendige grej, og så gennemgik vi lidt sådan scenarierne, hvad skal man sige, hvad gør man og hvad gør man ikke, og jeg havde været med før, så jeg vidste jo godt, hvad det gik ud på osv. Ja. Det var helt naturligt, at vi forberedte os, så vi havde vores hund, og vi havde vores jagttøj og vores jagtgevær og alle de der ting i orden. Jamen altså, du skal jo tage jagttegnet, og så er det en rigtig god idé lige at finde ud af, hvilke dyr der er jagttider på. Det bliver også fortalt til de fleste jagter, men det var i hvert fald en stor ting, og så have det rigtige udstyr i orden. Læste alt, hvad jeg kunne, og så må vi håbe det bedste. Jamen, høreværn, så du ikke ødelægger dine ører. Nu er det en fælles jagt, så gul kasket eller orange kasket, og så sørge for at have et rigtig godt sæt jagttøj, bukser og jakke. Jeg tror, jeg havde det mest nødvendige grej med. Min riffel og min håndkikkert, og en kniv selvfølgelig, hvis jeg skulle brække dyr op, hvis jeg skød dyr. Og ellers det rigtige tøj efter vejret også. Så det mest nødvendige grej havde jeg med i hvert fald. Jeg havde mit haglgevær med, som jeg havde arvet efter min bedstefar. Jeg havde købt et brugt haglgevær ude hos Korsholm, og det var det, der skulle ud og prøves den dag. Ja, mine forældre gik begge på jagt. Ja, det havde jeg. Både fra min far og fra andre hører man jo også af deres erfaringer, som de giver videre til en også. Så man ligesom også lidt mere forberedt på, hvad man kan komme ud til. Altså nu har jeg jo gået på jagt med mange ældre, specielt mænd, i lang tid, og de har jo altid været med til at fortælle og hjælpe med, hvad skulle man have på, og hvad ville være en god idé og så videre. Så ja, det har jeg. Faktisk ikke. Jeg kendte ingen, der gik på jagt. Det var bukkejagten, som jo starter den 16. maj. Så det var da jeg var alene afsted og sad ude ved en flot mark ude for enden af et lægebælte og sad og kiggede derude. Jagten foregik på Ærø 1. september 1988, og det var morgentræk på ænder. Den foregik i en lejet skov over på Djursland i nærheden af Æbeltoft. Det var en klapjagt. Jamen, jeg er rimelig sikker på, at det har været noget drivjagt, eller trykjagt, alt efter hvad du kalder det, hjemme hos min far, altså på vores egen grund, og så på vores jagtvenners grund også. Så der, hvor du står på post, hvor der er nogen, der driver. Ja. 4 forbier til krikænder. Det var nok, at jeg var alene afsted for første gang, helt selvstændigt. Det var ret nyt for en.
Jamen, det var jo fantastisk ikke at være med i driveholdet og skulle stå på post med sit eget jagtgevær. Ja, det er jo så det. Jeg husker ikke særlig meget. Jeg tror, jeg var både nervøs, men også spændt på at skulle selv få lov til at stå der, uden at have nogen, der står ved siden af og siger, hvordan og hvorledes det hele foregår. Så, men jeg kan huske, det var en fed oplevelse i starten der. Det var ret fedt at få lov til at selv at være den, der skyder, ja. Det gik som planlagt. Jeg var ikke nervøs. Jeg havde prøvet det flere gange før. Jeg var måske lidt nervøs, men jeg var nok mest spændt og glædede mig også. Men det gik alt sammen, som det skulle, og jeg havde en god morgen den dag før. Jamen altså, det første stykke tid, jeg gik på jagt, der havde jeg ikke fået tilpasset mit gevær til mig, så jeg kunne ikke rigtig ramme særlig meget. Så jeg tror, jeg var rimelig skuffet de fleste gange, jeg havde været på jagt, og jeg havde skudchance, men ikke ramt. Jeg tror, at jeg har været lidt nervøs til at starte med, men ikke mere skuffet over, at jeg ikke kunne ramme, tror jeg. Ja. Jeg var så spændt, at jeg næsten ikke sov hele natten. Det er jo en helt speciel oplevelse, specielt når man er ude sådan tidlig morgen og følge solen, stå op og høre fuglene synge og så videre. Super fedt. Dejligt. Naturen betyder meget for mig. Altså, jeg elsker at være i naturen på den måde. Jeg gør det stadigvæk. Det der med at kunne være ude og lytte til fuglene, stå helt stille og ligesom blive et med naturen, så at dyrene ikke bliver bange for en. Det er ret fedt. Og så også, når man står der på post, og så lige pludselig kan se et dyr eller en ræv eller et eller andet komme imod en, og man står der helt stille, så man ikke bliver set. Det er noget helt andet, end at bare gå en tur i skoven. Jamen, fordi det kan være tilpasset til dig. Nej, jeg tror, det er det der med, at du slår et dyr ihjel, så det er du slår noget ihjel. Det er ikke bare for sjov skyld og narrestreger. Du gør noget, som potentielt kan slå andre ihjel, også mennesker, så man skal være opmærksom på, hvor man lige peger geværet hen, og hvor de andre står. Og så tror jeg bare generelt sikkerhed omkring våben, at det blev noget helt andet for mig, efter jeg selv har fået jagttegn. Man kan sige, at man lærer at bevæge sig i naturen og ligesom blande ind i det. Man lærer jo også ligesom at se, hvordan naturen den går og være en del af det, og hvordan vi skal passe på den osv. At det ikke altid går lige som det skal, og hvis jeg skal fortælle historien, så skød jeg en stor råbuk. Men det var der også en anden, der skød på den, således at min onkel skulle afgøre, hvem skulle have trofæet. Og det blev så mig, fordi jeg skød med små hagl, og den anden jæger skød med store hagl, og der var små hagl i dyret. At jeg skulle ud og træne noget mere. Nok jeg ville få tilpasset mit gevær noget før. Det ville have gjort det meget nemmere for mig at være på jagt. Jeg tror, at jeg går på jagt, som mine forældre har gjort, og jeg tror ikke, at traditionen skal laves ret meget om. Jeg tror ikke, jeg vil ændre noget, for det gik jo alt sammen som planlagt. Så der tror jeg ikke, vi ændrer noget. Og når det er de første gange, så går det, som det går. Og så længe man er godt forberedt, så kan det ikke gå helt galt. At jeg havde været mere på skydebanen? Det kan jeg varmt anbefale. Det er, man får nogle oplevelser, som man ikke normalt vil få eller opleve andre steder. Så det er helt specielt, ja. Jeg vil foreslå, at man melder sig ind i en jagtforening, og de fleste jagtforeninger har et nyjægerprogram i deres repertoire. Sørg for at have udstyret i orden. Sørg for at have noget høreværn eller noget, noget andet. Ørepropper, et eller andet. Eller ja, sørg for at have en god jakke, nogle bukser, som er vandtætte eller vindtætte. Træn. Man kan jo for eksempel tage til Korsholm. Der man finder masser af inspiration og nok også få blod på tanden til at komme videre. Det kan man blandt andet her hos Korsholm, hvor man skal have sit første gevær og købe det. Det kan man hos Korsholm.